I Office 365 er hver holdsite født med en notesbog. Hvis notesbogen ikke fremgår som en genvej herover i venstre side, eller linket til den ikke virker, altså der står notesbog, men når du klikker på det, så kommer du til en fejlside. Så skal du have fundet genvejen til notesbogen frem, og det foregår heroppe under tandhjulet, hvor du vælger indstillinger for websted og administrer websteds funktioner. Så kommer der en lang liste, og der skal bladres ned til, hvor der står noget med notesbog for websted. Jeg kan se, at notesbogen for det her websted ikke er aktiv, så det skal jeg gøre ved at trykke aktiver. Nu kan du se, at nu står der notesbog herude, så nu har jeg fået aktiveret den her notesbog, den her OneNote-fil, som kommer med holdsitet. Hvis genvejen herude af en eller anden grund ikke virker, så hjælper det næsten altid at gå ind en enkelt gang og deaktivere notesbogen og derefter aktivere den igen. Altså kun én gang, det er nødvendigt at gøre det.